Amalie og Sofia, vi skal spise. Karla, hvad laver du? Karla kan dufte maden. Vi skal have spaghetti og kødsovs i dag, og ja, jeg er jo ellers lidt på kur, men jeg har levet skyer næsten hele dagen, så lidt spaghetti og kødsovs må jeg godt få. Og vi har taget sådan noget groft spaghetti, sådan noget fuldkornsspaghetti. Det er lidt sundere, så det går nok. Jeg skal nok få tabt mig lidt med tiden. Ja, skal vi bare male Sofia af. Rykker altså lige det fine lys lidt. Det var da ikke meget spaghetti, der var der. Nå, men vi giver dem lige lidt. Det er nok fordi, de plejer... De plejer aldrig at spise op, hvad? Det er derfor, du ikke har givet dem så meget. Men det kan være, du skal skære det lidt ud. Så spaghettien ikke er så vild. Mm, det er spaghetti og kød. Hvis du giver mig den tallerken der, Sofia. Vil du ikke gå ud og hente to gaffler til dig og en til Sofia, kan du godt lide pølserne? Ja. Er det her gaffler? Ja. Kan du godt lide pølserne, Sofia? Ja. Godt. Og så kan I også få lidt ost på. Far, kan det der ikke være min, og så kan den anden være med? Nå, hvor er du sød. Er det fordi, du ved, at med i bedst kan det lyse rød? Så henter jeg... Hun er så sød. Du er sød, skal jeg tak. Men Amalie var også sød ved Sofia tidligere i dag. Ja. Der gav Amalie Sofia vaffelisen. Og det var sødt af Amalie, ikke Amalie? Har du set, vi skal have spaghetti og kødsovs? Åh, skulle far lige have en krab? Ja. Er du fars pige, Malle? Ja. Og mors pige. Skal I have lidt ost på? Ja, tak! Ej, Sofia! Hvad siger du så? Jo, tak! Ja, tak! Sofia! Ja, tak! Så, okay, så nu skal du lige sidde lidt ordentligt, ikke, når vi spiser. Jeg skal have noget ost på. Du vil bede? Kan du sige bede op? Bede. Ja. Rykker lige lysene lidt for Malles lange hår. Nej, ikke sidde sådan. De tror, der er noget galt med dig, Sofia. Sid lige pænt. Det er bare ved jord. Ja, sid lige pænt, skat. Så smelter ost. Skal du mere? Ja, jeg skal have mere. Bede om lidt mere, ikke? Der skal, skal jeg ikke putte lidt sovs på, så smelter det nemlig hurtigere. Og lidt mere. Ost. Nej, jeg tror bare, du skal rolle rundt, så smelter det. Åh, hvor lækker spaghetti med ost. Det er allerede smeltet derovre. Og det er sådan lidt groft pasta jo, fordi mor, hun er jo lidt på kur for tiden. Ja, eller spaghetti, ja, ikke? Spaghetti og pasta. Er det ikke det samme? Nej, fordi pasta, det er sådan nogle... Er det skruer og sådan noget, du tænker på? Ja, det er det. Det kan godt være, det hedder spaghetti, når det er lange. Det er spaghetti. Ja. Og du sagde pasta. Nå, men så må du da meget undskylde, fru Rasmussen, frøken Rasmussen. Det kan du selv. Det gør jeg sådan set også. Jeg hedder fru Rasmussen. Fordi jeg er gift. Hvis ikke jeg var gift, så havde jeg frøken. Ja. Det er rigtigt. Men nu er jeg jo gift med jeres dejlige far. Ja. Er det ikke heldigt? Og vi er frøkener. Hvad er du blevet gift med en dame? Med en dame? Jamen det kan man faktisk godt. Så havde det været to fru. Så havde det været to. Ja, så havde vi heddet fru og fru. Man kan faktisk godt blive gift to mænd og to ja, damer. Dame. Ja, det kan man godt. Ja, det kan man godt. Ja. Men hvorfor kan ikke få et barn med en dame og en dame? En dame og en dame? Ej, de skal jo nok adoptere et barn, eller bro, nej, eller have en mand. Ja, for det er... Jeg spørger det lidt svært. De skal låne en mand. Men de kan godt blive gift sammen. Det kan de. Ja. Ja. Nå, hvordan smager det? Er osten smeltet? Ej, Sofia laver thumbs up, så tror jeg altså, det smager godt. Mere end en million. Mere end en million. Får du point mere end en million? Det er meget gode point, synes jeg. Er det dig, der har lavet det, far? Det er far, der skal have rosen. Ja. Hvis du skal lave mad, og du laver det her, så gør jeg det samme. Får jeg så også 1 million point? Nej, 20 millioner. Åh, det var meget. Nej. Million 100.
Det var meget hov. Vi har noget vand her. Jeg dækker det her med varmt. Million hele tiden. Det er godt til, at der er bacon i. Jamen, hvor lækkert. Er der også bacon i? Ja, det er bare lige dæk. Ja, så smelter det hurtigt, ikke? Ja. Det ser lækkert ud. Mm. Nu vil jeg også spise noget mad. Det kan jeg godt forstå. Ser godt ud. Kissy, hej hej. Og skal I tyve hånden. Og vi har tændt levende lys. Er det ikke hyggeligt? Fordi det er ikke så varmt i dag. Hej, tak for det, mand. Hej, tak for det, mand.